Ja. Hej Olivia. Hej. Har du ikke lyst til at fortælle en historie? Ja. Ja. Der var engang en lille bitte løve, som du var så ked af det. Fordi den ville have haft en lille bitte is til løven, fordi den var ikke ret stor endnu. Men en dag så voksede løven, så han er blevet så stor her. Det var stort. Ja. Og så gik han løven hen til ishuset. Nå. Og så Det er sødt noget. der kom isjægerne. Isjægerne. Ja. Nå. De ville sparke løven ned. Vi stanger ham ned i vandet. Ja, og der boede de store krokodiller. Og så blev han helt forskrækket, da han kom derned. Nej. Og så spiste de ham. Åh. Og så spiste de også hans is. Ej. Og så bankede han på krokodillens mave. Indeni. Ja. Fordi han ville ud. Og han bankede mere og mere. Og så blev krokodillen helt forskrækket, fordi der var en løve inde i hans mave. Og så svømmede han langt væk til de andre krokodiller. Og så svømmede den lille løve væk. Nå. Lige til de små krokodiller. Fordi hans mor var svømmet langt væk. Nå. Og så pisse de små krokodiller ham ned i vandet. Okay. Og så gik de over til elefanterne. Ud i en have. Det sagde bum, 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 bum. Og de var så store, de var. Ej. Begge to. Nå. Og så har jeg jo dem begge to her i den her klud. Ej, hvor fint. Ja. Er det krokodillerne, der er der? Ja. Her, lige der var løven. Nå. Men hvad skete der egentlig med løven? Fik han sin is? Ja. Er krokodillen igen? Nå. Er den store krokodille? Nå. Så var han slet ikke så slem. Så kravlede de over til dig der. Hvor fint. Må jeg se nu? Ja, det må du gerne.